15 unge danskere skal til Abu Dhabi og dyste om at blive verdensmester inden for deres håndværksfag. Og de skal dyste mod 1200 fra hele verden. I skal nu møde en af dem, det er Blyb. Hun er konditor, og først blev hun danmarksmester, og nu går hun efter at blive verdensmester. En fantastisk aktiv pige. Blyb, hvorfor har du valgt at blive konditor? Som udgangspunkt, så var det egentlig bare et praktikplads, kan man sige, der startede i 9. klasse, som det prøver jeg lige, hvor jeg var hos en virkelig flink dame, som var sådan, hvis du kan lide at have kage op og ned af armene, så må det være lige dig. Så tænkte jeg, det prøver jeg, og så er jeg egentlig bare blevet mere og mere vild med det siden. Så det er ikke noget, jeg har gået og drømt om hele livet, men de seneste mange år har det jo så været mig. Og du er startet for rigtig mange år siden som elev, lærling, og nu er du uddannet. Hvordan foregår konditoruddannelsen? Altså konditoruddannelsen har ændret sig siden jeg startede. Så sådan som jeg har haft det, der har jeg startet med et grundforløb på 20 uger. Og det er lavet om, og jeg vil helst ikke udtale mig præcis om, hvordan det foregår, for det har jeg måske ikke sat mig helt 100% ind i. Men der er stadig noget grundforløb. Du kan også starte i mesterlærer. Men jeg tog 20 ugers grundforløb på Ringsted, ZBC. Og så tog jeg i lærer. Jeg var så heldig at få en læreplads lige en måned efter mit skoleforløb var stoppet. Og så er jeg gået i lærer i 3 år og 1 måned. Og i løbet af de 3 år og 1 måned, så er man på skole i, 4 måneder og 2 uger. Fordelt på altså 1 måned, et hovedforløb, og så et andet hovedforløb, der ligger senere hen. Og så igen 3. hovedforløb, 4. hovedforløb og 14 dages til svendeprøven. Var det den samme bager, du var i lærer hos, som var flink, da du var i praktik? Nej, det var det slet ikke. Det var en super bedst bager, kan man sige. Jeg var i, da jeg var i praktik, og så er jeg stået i lærer inde i København ved konditori og café hos Andersen. Så det var noget helt andet. Og nu arbejder du langt ude på landet? Det kan man godt sige, ja. Jeg kommer jo altså fra Køge af, og så synes jeg egentlig, det kunne være sjovt at prøve at søge lidt hernedad. Jeg kan ikke rigtig se ideen i, at man kun har de gode konditor i København. Så snakkede lidt med Lars, så blev vi enige om, at det kunne vi da godt starte op, og så flyttede jeg herned, hvilket jeg er super glad for. Og Lars, det er her i Herfølge? Det er det. Ja. Lars, han er bagermester her. Jeg er vildt imponeret over, så mange medarbejdere her er. 2 konditor og 3 lærlinge. Det er mange. Ja, vi er rigtig mange. Vi har mange steder, vi leverer til, og nu er vi ferieramt lige nu, og det kan vi godt mærke. Så der er virkelig brug for alle de hænder, vi har, og der var ikke en eneste, der kunne undvære os. Blyb, er der et konkurrencegen i dig? Det kommer der, vil jeg sige. Når man, lige så snart man er så tæt på det, som man er nu, så vil man rigtig gerne gøre det så godt som muligt. Det kunne jeg især mærke, da jeg deltog i DM, hvor på vej derop, når der så var folk, der sådan lige, kunne vi lige hjælpe, og kan vi lige, og ej, nu er det konkurrencen, jeg kan ikke noget som helst andet, nu skal jeg bare vinde det her, ikke? Så det er egentlig ikke noget, jeg ellers har haft, og hvis jeg spiller bowling, så er det fuldstændig lige meget, for det ved jeg, ikke er god til. Men lige præcis kage, som jeg går så meget op i, det synes jeg er sjovt. Hvordan har det foregået? Hvad har forløbet været, indtil du deltog i Danmarksmesterskabet? Inden jeg kom med, så kan man sige, der har jeg jo bare stået i lære, og så blev jeg lige kontaktet en dag, om jeg havde lyst. Så det var jeg ikke helt sikker på, om det lige var mig. Så blev jeg skrevet lidt op og fik en mail, om jeg havde nogle spørgsmål til det, eller om jeg bare var klar til at vinde. Og det tænkte jeg, det var en udfordring. Det spørgsmål, det gjorde sig bare, at jeg sagde, at jeg er bare klar til at vinde. Ikke? Og så kiggede jeg selvfølgelig, så var jeg på 3. hovedforløb. Måske, nej, faktisk lidt tvivl. Jeg tror, jeg var på 4. hovedforløb i oktober måned 2015 har det så været, hvor jeg så efter skole bare er gået ned på skolen og øvede og øvede og øvede. Og det fortsatte jeg så med fra oktober til vi ramte februar 16, hvor jeg var med til DM. Og det man gør, er simpelthen bare at lave de kager, man skal igen og igen og igen. Og en gang til, når man er færdig. Og så kørte jeg tid igennem, tog på arbejde og kørte ned på skolen bagefter. Kørte igennem mit program, var sikker på, at jeg kunne nå det hele. Fik pakket alt, hvad jeg skulle have med, og så var jeg egentlig klar til at tage afsted. Det krævede rigtig mange timer, og jeg var træt. Har du nogen kæreste? Det har jeg. Hvad siger han til, at du ikke har så meget tid til ham? Altså, lige nu er det okay, fordi vi bor så langt fra hinanden, kan man sige. Så hverdagen, der bemærker han ikke, at jeg ikke er hjemme. Weekenderne er lidt mere presset i det, kan man sige, ikke? Fordi man både skal nå at træne og ses. Men han synes, det er fedt, og det er noget, vi gør, kan man sige, det er et år lige nu. Selvfølgelig har det strukket sig over 2 år, når vi er færdige, eller halvanden er det så, ikke? Men det er okay. Det er en oplevelse, man kun får én gang i livet, så selvfølgelig skulle det da have opbakning. Så det har jeg fuldt ud hjemmefra på alle punkter. Er han også håndværker? Han er i gang med at læse til maskinmester, så det er jo en slags håndværk.
så han ved godt, hvad det vil sige, at skulle sidde og terpe. Det må man sige. Det er terpe på en helt anden måde, fordi der er rigtig meget teori bag os, så jeg kan forstå. Men han ved bestemt også, hvad det vil sige at arbejde, når man er ude. Blip, du kiggede dig selv i spejlet og så sagde, jeg skal være Danmarksmester. Og det blev du? Det skete. Ja, jeg var godt nok i tvivl, da jeg stod deroppe den første dag, og tingene gik galt, så ringede jeg hjem til min mester og sagde, det her det, vi går ikke. Så siger hun, nu stopper du. Nu tager du lige en dag mere. Det skal nok gå, ikke? Og der var hun jo ret i, så det gjorde det. Så. Og når vær her, så er det fordi, du skal til Abu Dhabi, og har du besluttet, om du skal være verdensmester, eller om du bare skal have hjem med sølv? Jeg vil sige, at konkurrencen er rigtig hård i Abu Dhabi. Sæt sig det mål at vinde, når man er dansker, lige på konditorpunktet. Det er lidt en hård opgave at sætte sig selv op for. Så målet er højst sandsynligt ikke lige at gå efter førstepladsen, fordi jeg vil nok blive skuffet, når jeg kommer hjem. Så planen er at gøre absolut aller bedste, og være fuldt ud tilfreds med det, jeg har lavet, når jeg kommer hjem. Så jeg giver den fuld gas, og så må vi se, hvor jeg lander. Har du set nogle af de mesterværker, konditorerne lavede i Brasilien? Ja, jeg har været med til at se en lille smule af det fra den dommer, som vi også skal have med, som også var træner for mig op til DM. Så jeg har set en smule af det, og der sker rigtig meget dernede. De er super dygtige og virkelig kompetente konkurrencefolk, man har dernede. Og en lille dansker øver i weekenden, når hun er fri, og dernede der har de arbejdslejre, hvor de træner i 2 år. Ja, det kan man sige. Lige der er det en lille smule uretfærdigt, men vores program er lavet sådan, at det udkommer først 3 måneder før. De har ikke programmet lige nu, jeg har ikke programmet lige nu. På det punkt er vi lige. Så de kan godt have trænet alt muligt, og selvfølgelig kan de også være bedre til det. Men jeg vil sige, jeg tror også, man har en fordel i ikke at være præcis indstillet på, hvad der skal ske. Jeg er super vant til at omstille mig. Nogle gange er jeg på skolen og træne, nogle gange er jeg derhjemme og træne, nogle gange er jeg på arbejde for at træne. Så tager jeg lige en tur til Haderslev over til min træner for at træne, hvilket er super smart, tror jeg, at kunne flere køkkener, så man ikke er vant til kun at stå samme sted og gøre det på præcis samme måde hver gang. Puha, jeg får helt sved på panden over dit tempo. Ja, altså, der skal fart på. Hvad gør I ved de der færdige kager, når du laver det derhjemme? Er det så rundt til naboerne? Ja, det er familie og venner, og hvem der ellers kan spise noget kage, ikke? Prøv at holde det i små mængder, sådan, så man ikke bare står og smider ud, fordi det er ikke meningen med det, vel? Så der er rigtig meget kage. Men du må også have en fantastisk tolerant mester, fordi det koster noget arbejdstid, trods alt, også i arbejdstiden. Det må man sige. Altså, det har jeg helt klart, og jeg har også en mester, som er med på, at jeg skal være væk fra nu af, til jeg er færdig med konkurrencen, så er jeg væk 10 uger, hvilket er rigtig meget. Jeg har selvfølgelig 3 uger sommerferie, men jeg har også 7 uger, hvor jeg bliver købt fri for at træne, og 2 uger til konkurrencen selvfølgelig. Ikke? Så det kræver også rigtig meget af mine kollegaer, og det er jeg super glad for, at de lige støtter op om. Fordi at uden dem og uden en mester, der ville klare det, så havde jeg nok ikke været helt lige så godt stillet. Så dine kollegaer, de skal have nogle økologiske løbesko, fordi du ikke er her? Altså, man kan sige, at de får lige så travlt, som vi andre har, når der er ferie, ikke? Så blev min ferie lige pludselig lidt længere, fordi jeg skal ud og træne. Så de har helt sikkert nok at se til. Det tager jeg hatten af for, at de lige gør. Men det er imponerende bare det at komme med som en af verdens dygtigste håndværkere. Det er jo fantastisk. Det må man sige. Det er jo en oplevelse for livet, og det er også en oplevelse, man kun får lov til at være med til én gang. For man kan simpelthen kun blive indstillet én gang. Så derfor skal den også bare have fuld gas, når vi kommer der ned, fordi det er stort. Vi glæder os på dine vegne. Det er jeg glad for. Jeg glæder mig også super meget til at komme der ned, så krydser fingre for, hvordan det går, men også bare kulturen, det er jo noget helt andet. Så det bliver spændende at opleve. Nu skal I møde hendes mester, som er fantastisk stolt og meget tolerant. Det at være arbejdsgiver er jo ret krævende, fordi hvis de unge mennesker, de har ambitioner om at ville træne og øve til Danmarksmesterskaber og til verdensmesterskaber, så skal I jo undvære dem, plus at I perioder, der skal I levere materialer til dem, som de kan arbejde med. Ja, men vi, nu fra vores vedkommende, hvor vi har Blyp herinde, har vi jo valgt, da vi ansatte hende, at lave en aftale om, at det var ligesom en del af hendes ansættelse, at vi vidste, at det næste år, der vil hun deltage meget på konkurrenceniveau og på træningsniveau. Man kan sige, vi har været for skånet indtil nu, men nu tager det jo til op mod skills, så hen over sommerferien og resten af året, der bliver der gået til den.
Men vi har, det har været en del af Blybe som mit forløb hele vejen, at skilles 2017. Det lå i bagenden. Hvad betyder det at kunne fortælle kunderne, at vi har Danmarks dygtigste konditor? Jamen for nogle har det jo været, det er selvfølgelig klart, at det har lidt effekt. Vi har forsøgt at få lidt Blybe-effekt ud af det, men har lavet nogle tiltag på konditorsiden, som henvender sig specifikt på Blybe, lavet en kagetelefon til hende, sådan at hvis kunderne vil have noget vejledning, så har vi oprettet et telefonnummer til hende, sådan de ringer hendes arbejdstid og snakker med hende. I er fire, der skal der ned og hæbe på hende. Hvad tager I champagne med hjemmefra, når nu hun bliver verdensmester? Jamen, hvad hedder det? For det første har vi aftalt, at vi tager til Dubai og oplever, hvad det går ud på. Vi er en lille ejergruppe, som hvert år holder strategi, og den har vi i år lagt lidt længere væk, end vi plejer. Vi plejer at være i Tyskland et eller andet sted, men nu flyver vi lidt længere væk. Og champagne, jamen altså, jeg hører, hvad der bliver sagt, og Blybe er god, så skulle det gå derhen, så har vi champagne med det helt sikkert. Men hun er op imod nogen, der har været i træningslejr i 2 år. Jamen det er også derfor, jeg siger, at man, det jeg har hørt i hvert fald er, at man forventer, at Blybe måske kan gøre det lidt bedre, end Danmark ellers har gjort. Men det bliver svært at blive verdensmester, fordi netop som du siger, så hos os er det jo noget, vi gør i dagligdagen. I udlandet er det noget, man nærmest bliver ansat til at træne til sådan et verdensmesterskab. Og det koster kassen, men de gør det så også over sin kok og tjener og bager? Ja, bestemt. Altså, man siger, det koster selvfølgelig noget, men vi ved jo alle sammen, at når sådan noget som Abu Dhabi de afholder det, så har de nok også selv en, som har ligget i træningslejr, siden det blev vedtaget, at det skulle være i Abu Dhabi. Det vil ligne dem dårligt i hvert fald, hvis ikke de har. Men det må jo være alle tiders for jer mestre at komme ned og se alle de andre elever, hvordan de arbejder. Ja, bestemt. Det er også derfor, vi valgte at sige, nu tager vi springet denne gang og tager ned og kigger. For der er jo så mange, indtryk. Man kan sige, jeg har været i Dubai en enkelt gang, og man kan jo sige, det er jo ikke bagerbrød, det er jo ikke bagerbrød, som vi har. De har selvfølgelig kage og sådan noget, men det er jo fin konditori, at man laver i Dubai. Hvis man går på sådan en buffet i Dubai, så er der jo 46 kager på programmet. Der er jo stået 2 kokke hele natten og lavet, eller bager eller konditor og lavet kager. Så det bliver spændende at se, hvad det er, de har at byde på dernede, fordi jeg ved, de er dygtige. Altså, og det ved jeg også, Blybe er, men hun får sin sag fra. Nu siger du Blybe-effekten. Hvad har det nogen effekt på de lærlinge, I har her i butikken, at de siger, ej, jeg kunne godt tænke mig at deltage i Skills? Jamen altså, det vil jeg da formode, at det får fremadrettet. Vi har jo allerede sidste år haft den effekt, at alle var med til årets kage, som blev afholdt i København. Og der havde vi 2 af kagerne, hvor de gik videre til finalen, og vi havde 4 med. Så det var ganske flot. Så nogle af tingene har jo været, at vi ligesom siger til dem, jamen nu spørg Blybe til råds, og så sørg for at deltage i de konkurrencer. Så på den måde, så vil man sige, så får vi jo nogle lærlinge, der kommer til at favne lidt bredere, fordi Blybe har jo også en anden tilgang til det, end den traditionelle bagergang, som vi har haft. Så for os i bageriet er det jo blevet en anden verden også. Det er der ingen tvivl om. Når Blybe står og træner og øver sig, så må der være nogle ting, som I normalt ikke har i butikken. Lægger I det ud på disken, og så siger, at det koster lige 20% mere? Ja, det kan være, at vi kommer til det. Vi har ikke, vi, det er jo det, som jeg sagde før. Det er jo nu, det tager til, og det er nu, hendes intensitet kommer på træningen. Så vores, forventning er, at vi vil kunne præsentere nogle af tingene. Om ikke andet, så er det jo stadigvæk i små størrelser. Så det vil være noget, vi kan præsentere og vise. Jeg tror ikke, at vi lige nu er i, at det er et salg på dagen. Men klart, at det bliver noget, kunderne kommer til at se. Når nogen kommer virkelig til at træne, så håber jeg da på, at de kommer til at stå undervejs. Det er da i hvert fald planen. Men bliver det også her i butikken, at Blybe kommer til at stå og skal træne plus på skolen, plus derhjemme, plus alle mulige andre steder? Jamen, jeg skulle til at sige, at Blybe og jeg har den aftale, at hun har trænet alt det, hun har lyst til, så man kan sige, det kunne sagtens være, at hun begyndte at træne lidt her de dage, hvor der ikke er en lærer eller en træner. Altså, hun har jo en træner tilkoblet, og de dage, hvor hun er alene, har vi jo aftalt, at der er ingen grund til, at hun kører til Ringsted herfra. Så hvis hun kan gøre det her, så er lokalerne til rådighed. Så der vil sikkert være nogle eftermiddage, hvor der også er en lærling eller to, der kan finde på at blive og se, hvad der er, hun laver.
3F og Sopex betaler for lærlingene. Det Bagerforbundet, der betaler. Har I nogen udgifter til lærlingen ud over materialer? Nu er Blueberry jo uddannet, men ja. Har I udgifter ud over materialer? Altså i forbindelse med BLIP? Ja. Nej, ikke i forbindelse med BLIP. Der kan man sige, det er, skillesorganisationen, der står for de omkostninger, der er forbundet. Så man kan sige, de udgifter, jeg har, det er det, at BLIP og jeg har aftalt indbyrdes i form af, at hun kan træne, hvad hun har lyst til. Ikke? Så. Men altså bare det, der er en konditor fra Danmark, der skal dyste mod 1.200 andre fra hele verden, det er jo imponerende. Det bliver dejligt, og det bliver imponerende. Vi glæder os vildt meget til at komme ned og se, hvad det er. Man har svært ved at som mester forestille sig, hvad det er. Jeg er godt klar over, konkurrence, det er noget med, at det skal se stort og flot ud, men det bliver spændende at se, hvad det er, de skal op med, fordi der bliver mange ting at se på, det er helt sikkert. Både BLIPs mester og hendes familie skal ned og hæppe på hende i Abu Dhabi, og det er til oktober. Alle 15, de har coach, så de har nogen, der hjælper dem med at træne, og en af dem, det er Kasper nede fra ZBC. Vi har lige mødt BLIP, som er meget glad for dig, fordi du træner hende. Ja, det gør jeg. BLIP er ved at forberede sig her til World Skills nede i Abu Dhabi, og hun arbejder hårdt, og vi er ved at lægge sådan det sidste hånd på programmet. Vi vil færdiggøre de forskellige opgaver, hun har, og så skal der også tørtrænes her efter sommerferien. Tørtræning? Hvad er det for noget? Jamen, det betyder jo på godt gøre om dansk, at man egentlig sådan repeterer det, man egentlig har som sit program. Det vil sige, at man laver de samme ting igen og igen og igen. Netop for at få den der kontinuitet i det, som det kræver. Og det er det, man egentlig forbinder med tørtræning, kan man sige. Så det er ikke længere i produktudviklingsfasen. Det er ligesom mere det her med at sige, nu skal vi repetere de ting, som hun har fundet ud af, hvordan de skal se ud. Nu har hun jo haft en vilje om, at hun ville være Danmarks mester. Hvordan har udvælgelseskriteriet været indtil I er kommet så langt? Jamen altså, det var jo sådan, at BLIP hun stillede op til DM for unge konditorer sidste år. Og hun blev nummer et, og jeg var også selv dommer ved den lejlighed sammen med tre øvrige dommer. Og det var ret klart, at BLIP hun var vinderen. Ingen tvivl om det. Og det gav så hendes billet her til World Skills. Men der har været en konkurrence de forskellige skoler imellem, hvor det er, eleverne har dystet om at komme med på DM, ikke? Det har der ikke, nej, fordi vi er den eneste konditorskole i Danmark, så derfor er det også kun elever, der kommer herfra, når det er. Så det vil sige, at den måde, de ligesom dyster, det sker faktisk til selve DM. Så vi har ikke en indledende konkurrence på den måde. Så det vil sige, at I faglærer går rundt og så kigger, hvordan er de kammeratligt, hvordan er de håndværksmæssigt, er de flittige, er de ansvarsbevidste, holder de rent omkring sig osv. Alle de der kriterier, det går I faglærer og så piller dem ud, kan man sige. Altså man kan sige, det jeg i hvert fald kigger meget på, når det er selvfølgelig, hvordan de agerer fagligt, om de har det håndlag, der nu skal til. Men mest af alt så kigger jeg faktisk også på, hvordan de er som mennesker. Er de villige til at tage imod de informationer, som jeg kommer med? Er de villige til forandring? Fordi det værste, du næsten kan få, det er faktisk en elev, som står fast på sine meninger konstant, og ikke er lydhør over for det, som jeg egentlig siger til dem. Fordi at det er jo første gang, de skal prøve sådan noget her. Og vi andre, der er ved at være lidt gamle i går, vi har prøvet nogle gange, så vi har set, hvad det kræver. Så de skal kunne lytte til, hvad vi siger. Og så gør det egentlig ikke så meget, hvis de ikke har håndlaget, for det kan være altid putte ind i dem, når det er. Og Glyp, hun træner sammen med dig, hun træner på sin arbejdsplads, hun træner i Haderslev, hun træner derhjemme privat, hun træner alle mulige steder. Kører der sådan en anden robot op i hovedet på hende? Men det gør det jo til sidst. Altså, man bliver jo simpelthen sådan, hvad skal man sige, lidt hjernevasket på en eller anden måde, fordi man simpelthen skal træne og træne. Og vi må også bare kende, vi har ikke de samme økonomiske midler, som nogle af de asiatiske lande har, hvor at, de kan måske købe sig til diverse formål osv. Her er vi selv nødt til at bruge tid på at lave dem, eller hvad der nu kunne være brug for. Og så kræver det bare måske den ekstra træning. Men som vi som folkefærd er jo ikke bange for ligesom at give noget af os selv, og det bliver jo heller ikke. Altså, hun træner det, der skal til, og det er også altid, det kræver det for at få i hvert fald en topplacering. Bare det, at hun er Danmarks bedste og er med i verdensmesterskabet, er jo i sig selv meget imponerende. Det er det, og jeg sagde til hende, jamen altså, det kan godt være, at hun blev Danmarks mester, men nu venter selvfølgelig World Skills, og hvad enten hun bliver nummer 3, eller om hun bliver nummer 10, jamen så bare det, hun er med i sig selv, det er jo også super flot. Og jeg har sagt til hende, det er også vigtigt at være ærlig omkring de modsætninger, der er, og være realistisk omkring det, at jeg har ikke bildt BLIP ind, at hun skal ned og vinde det, fordi at vi ved godt, at vi er op imod nogle lande, der er så store og er så stærke, både på det faglige, men også på det økonomiske plan. Så det handler også om at være ærlig over for BLIP, og så sige til hende, jamen du skal ned og gøre så godt, som du kan, og så må vi se, hvor langt det rækker. Var du med i Brasilien for 2 år siden?
Det var jeg, ja. Vi havde desværre ikke en deltager med, men jeg var med, og det var rigtig givende, fordi at der fik vi mulighed for at se, hvad er det for en niveau, vi er op imod, og hvem er det nok, vi sådan skal sammenligne os lidt med, når vi skal sætte vores målsætning. Jeg var også med i 2013 i Leipzig, hvor jeg stod lidt mere på sidelinjen, og igen havde mulighed for at se, hvad er det for en niveau, vi konkurrerer på. Vi snakker jo meget om bestikkelse, og der var en, der kom hen til den danske dommer der og tilbød alverdens ting og sager. Det er rigtigt. Vi havde en problematik med den sydkoreanske dommer, som prøvede på at få kontakt til mig, og faktisk også prøvede på at bestikke mig med alverdens gode osv. Og det er jo sådan i WorldSkills-regi, at man har nogle etiske regler omkring, at det er netop det, vi forsøger at modarbejde, det er det her aftalte spil osv. Og det endte jo også med, at vi, gudskelov kan man sige, fik ham afskedet fra konkurrencen, og han blev fjernet med det samme, fordi at den slags ting hører ingen steder hjemme overhovedet, og vi skal som land i hvert fald overhovedet ikke være medvirkende til den debat, kan man sige. Så. Hvordan klarede hans liv så? Jamen han vandt jo, og vi havde et møde omkring, om deltagerne har haft kendskab til den måde, som hans ekspert havde ageret på, og vores vurdering var, at han havde ikke noget kendskab til, at hans ekspert forsøgte at bestikke nogle af os andre. Så derfor blev vi enige om, at eksperten han blev fjernet, men deltageren fik lov til at fortsætte, fordi at han havde ikke nogen, skal man sige, medskyldighed i det, der ligesom skete der. Og vil det sige, at denne dommer, der prøver på at bestikke, så hans elev bliver verdensmester, dommeren ryger ud, og eleven bliver verdensmester, han kunne bare have lavet det? Helt sikkert, at der var slet ikke nogen grund til det. Det var også lidt det, der ligesom skabte et hovedrysten på for mange af vores eksperter. Det var, at vi sagde, at der var slet ingen grund til det, fordi hans deltager var så velforberedt. Han var så motiveret for det her, og det kørte jo bare derudad. Og man må sige, at rent fagligt var der ikke ret mange, der kunne følge med ham. Og han har slet ikke behøvet det der overhovedet. Men det beviser meget godt den distance, der er mellem deres ekspert og deres deltager. De kommunikerer ikke rigtig sammen, hvilket de heller ikke må under selve konkurrencen. Men også efter konkurrencen kunne vi se, at der heller ikke var meget kommunikation indbyrdes imellem dem. Så han har aldrig nogensinde behøvet at gøre det her. Men gudskelov fik vi stadigvæk fjernet ham eksperten, fordi at den slags ting hører ingen steder hjemme, hverken i Skids Danmark-regi eller i WorldSkills-regi overhovedet. Så I fik sat et eftertrykkende aftryk? Det må man sige, og hvad jeg sådan også hører i hvert fald fra mine kollegaer sådan i den gruppe, jeg sidder med WorldSkills-eksperter, så har det i hvert fald givet genlyd om, at de siger, at når Danmark er der, så kan vi i hvert fald regne med, at de er ærlige, og de går ind for fairness osv. Der var en pige, der satte en meget, meget flot dekoration op, og så brager sådan sammen. Græd hun? Ja, der var i hvert fald en pige, som blev rigtig, rigtig ked af. Men det er jo den, det er jo ligesom gamet er, kan man sige. Det var, at eleven har gået og trænet i mange måneder, og når man så endelig står til konkurrencen, og man skal præsentere det her store blikfang, man nu har lavet, jamen så er vilkårene nogle gange, at tingene kan gå i stykker. Og der er ingen tvivl om, at selvfølgelig bliver man berørt af det. Det vil være mærkeligt andet i hvert fald. Men dommerne har bedømt det, inden hun sætter det hen til, at publikum kan se på det. Gælder det så ikke, at ser man så ikke bort fra, at det går i stykker? Man kan jo sige, at det er jo blevet bedømt, det produkt, hun ligesom har sat på bordet, fordi vi har en regel omkring, når tiden den udløber, så skal vi rundt og bedømme det med det samme. Til gengæld så mangler det jo sådan, at vi skal give en karakter for helhedsindtryk af bordet, og der kan vi jo ikke stå og bedømme noget, som ikke er der. Og der vil der jo helt naturligt være nogle minuspoint der, kan man sige. Men selve produktet har været bedømt, inden det er noget at brænde sammen. Hvad er dine forudsætninger for at kunne være med til at bedømme konditor, lærlinge og svende fra hele verden? Jamen, udover at jeg jo selv er uddannet konditor, så har jeg jo undervist her på ZBC Ringsted her i snart 4 år, primært på konditorlinjen, og var så med i Leipzig i 2013 for at skulle overtage dommerjobbet, og har så været med i Sao Paulo som dommer, og skal så også afsted den her gang her, og har altid gået meget ind for konkurrence og også trænet vores egne deltagere til DK Skills for konditorer. Så jeg tror, det kræver meget, at man både gider at sætte sig ind i tingene, men at man også selv har et lille konkurrencemenneske gennem det i hjertet. Og så må du lige skære ud i pap for os. Blyb, hun ved ikke rigtig, hvordan konditoruddannelsen er i dag, fordi den er blevet lavet om, siden hun startede. Hvad gør man i dag for at blive konditor? Jamen det er jo sådan i dag, at når man tager første andet hovedforløb, man skal have bestået sit grundforløb, så skal man ud og have sig en uddannelsesaftale et eller andet sted med en virksomhed. Og så tager man første andet hovedforløb som det, man kalder for en bagværker i dag. Det var sådan, at førhen så delte man sig ud på specialerne, det vil sige henholdsvis bager og konditor er lavet for første hovedforløb. Men i dag så tager man faktisk et udvidet grunduddannelse, kan man sige, ved at man tager første andet hovedforløb som bagværker, og derefter deler man sig så i specialerne på 3., 4., 5., enten som bager eller som konditor.
Og hvis man skal ud og finde en læreplads, er det jer, der går ud til arbejdsgiverne og så siger, at jeg har en fantastisk dygtig elev her? Nej, det er jo sådan, at det er elevernes, kan man sige, deres egen opgave at gå ud og opsøge de her lærepladser. Og jeg plejer at sige til eleverne, kan man sige, nu har jeg mest med dem at gøre, som har en praktikplads, fordi jeg har hovedforløbende, og der kommer de ikke ind, medmindre de har en praktikplads. Men dem, som kommer og spørger mig om det, og siger til dem, jamen gå ud selv og snak med mester, vær oprigtig, vær ærlig, gå ud og mød dem selv og give dem et håndtryk og fortælle dem, hvordan de er, i stedet for bare at sende ansøgning over på en mail, fordi den får de masser af i forvejen. Men gå ud og snak med dem over, fordi de lige netop skal vælge dig. Og så kan man sige, så er der nogle virksomheder, som skriver til os nogle gange, om vi har en dygtig elev gående, som mangler en praktikplads. Og det er jo kun dejligt, at de kontakter os, for så skal vi jo få et nært samarbejde med virksomhederne. Men Kasper, gælder det ikke for alle arbejdsgivere, at de godt vil trykke den kommende medarbejder i hånden, og så måske få et stykke papir, så hvis de lige pludselig har brug for en murer, tømmerlærling eller konditorlærling, så ringer de og så siger, vi kan bruge dig. Altså, jeg vil jo også, hvis det var mig, der sad som arbejdsgiver, så ville jeg også helt klart foretrække hjem dem, som møder op selv personligt og giver mig et håndtryk og fortæller åbent og ærligt, hvordan de er som mennesker osv. Det vil jo give mig en meget mere klar indikation på, om der er krummer i den knægt eller der er krummer i den pige, frem for bare at modtage en ansøgning på mail. Fordi vi er jo et hyped fag, så der er jo rigtig mange, der søger en læreplads som konditor. Og derfor får virksomhederne masser af ansøgninger. Og nogle gange kunne jeg også forestille mig, at dem, som bare bliver sendt per mail, jamen, de ryger måske lidt mere over i udbakken derhen, og så dem, som kommer selv personligt og møder op, de bliver måske lige taget lidt i første række.